Victor! Ja? Har du lavet din lektie? Ja, jeg lavede dem i går aftes. Kig lige på mig. Nej, prøv, jeg sidder lige midt i noget. Ja, okay, det her, du skal simpelthen... Har du lavet den stil, eller har du ikke lavet den? Hvilken stil? Nå, ja, den har jeg lavet. Ved du, jeg tror overhovedet ikke på det. Det er bare sidste gang var det samme. Og så får du en elendig karakter, fordi du skal lave nogle natten. Nej, helt seriøst, jeg har lavet den, men... Hvornår har du lavet den? Ja, i går. I går, hvornår i går? Aftes. Der sad du på Facebook hele aftenen. Nej, jeg sad på Facebook og skrev med mine klassekammerater, om de også havde lavet den. Ved du hvad? Hvis ikke du tager dig sammen, så kommer du til at vælge med alle de andre åndsvære arbejdsløse. Ved du hvad? Nu kommer jeg lige tilbage med dig. For helvede. Hvem er han derovre? Er han en af dine venner? Nej, jeg kender ham ikke. Hvad laver du? Hvad fuck graver du dig? Er det dig, der er den her sti? Er det? Er det det, var? Må jeg ikke gå her, eller hvad? Hvad fuck er dit problem, så? Hvem tror du er? Du skal ikke svare flæk, vel? Du skal ikke svare flæk. Fuck! Løb med dig, mand! Løb med jer! Smut med dig! Møgung! Mand! Derovre! Thank you.
Du løb bare din vej, når jeg sagde, at du skulle vise mig den stil. Hvad gør du da ikke? Jones! Du ser en lille højhud. Hvor mange gange har jeg ikke sagt til dig, at du skal lytte efter, hvad jeg siger, så skal du ikke lektier?